Hvad så det altså? Det er KFTC, og jeg er tilbage med noget mere Lucky Blocks Survival Games, og vi spiller... Okay, jeg fik slet ikke det der boost, jeg gerne ville have haft. Eller den start, jeg gerne ville have haft. Jeg fik slet ikke engang den der Lucky Block. Nå, vi skal ned under broen, tror jeg. Og vi er kommet ud på den forkerte side. Det gør nok ikke det store, faktisk. At vi går glip af alle de der Lucky Blocks, fordi at... Okay, indtil videre har jeg kun været ramt af Unlucky Blocks, eller ramt af ingenting, kan man sige. Ja, levels. Ikke lige det, vi gik efter. Vi går efter et våben. Og, men hvad skal der ske for det her? Det er nok den værste start med Lucky Blocks. Altså, fordi jeg har også haft start, hvor jeg slet ikke har fået nogen Lucky Blocks. Men den her, der har vi fået rigtig mange Lucky Blocks, men har været ekstremt uheldige. Vi har noget weakness, der gør, at vi ikke rigtig kan yde den store modstand, hvis der er nogen, der vælger at slå på os. Så der må vi nok bare vælge at løbe. Hvis det skulle være tilfældet. Ellers så synes jeg ikke rigtigt, at der har været noget her at råbe hurra for. Vi kan måske vores weakness løbe ud lige om lidt. Se, om der er nogen, der har været hernede og tabt. Det har der ikke engang. Det kan også godt være, at det ikke rigtig kan betale sig, medmindre man får den der, der ligesom fjerner alt vandet. Nå, vi fik en noget mad her. Og der, den der, jeg tror, den, den det er fast hver gang, at den skal være der. Åh, det er ikke super fedt, det her. Men må ikke det går. Nå, lad os se, hvad vi kan få. Nu har vi haft en lidt uheldig start, og nu får vi så alle de her lucky blocks. Okay, vi er stadig uheldige. Jeg ved ikke hvorfor, men vi har da været ramt af ualmindelig mange unlucky blocks i dag. Okay, en hest. Kan vi ikke bruge til noget, vi kan ikke få den ud herfra. Og så endnu en unlucky block, altså. Hvad er oddsene? Nå, lad os prøve at komme ud herfra og se, hvad vi har fået af ting og sager. Forhåbentlig noget godt. Armor eller lignende. Det vil ikke... Ja, det er sådan okay, ikke det bedste. Det vil jeg da blankt erkende, at det kunne da være meget bedre, end det har været tilfældet. Men vi skal nu ikke blive grådige. Det klæder ikke en person at blive grådig på sådan en måde. Men må ikke, vi kommer til at gøre det udmærket alligevel. Selvom vi har været rigtig uheldige med de her lucky blocks i dag. Jeg ved ikke rigtig, hvor vi skal løbe hen for at prøve at finde nogle flere. Vi skal ikke bruge det her raw chicken til noget. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan finde nogen herover et sted. Eventuelt personer, eventuelt lucky blocks. Altså, vi har fået udmærket armor, det er slet ikke det. Og vi har også et udmærket svær. Men det er trods alt ikke noget diamond svær. Det er heller ikke diamond armor det hele. Det er sådan lidt halv godt, men ikke helt godt. Så det vil være rigtig rart med noget lidt bedre. Men må ikke vi klarer den alligevel. Rare lucky block. Hvad fik vi der? Okay, vi har en diamond i hvert fald. Jeg tror, der er droppet noget chicken, fordi der ligger i hvert fald et stykke chicken der. Og der er en person derovre. Jeg tror godt, vi kan være i stand til at tage personen ned. Personen er travlt optaget, og han har en helmet. Okay, det var sådan lidt at give op uden kamp, kan man sige. Lidt kedeligt på en måde, kan man sige. Men det skal der selvfølgelig også være plads til. Hvis man bare lige så småt har givet op, så er der selvfølgelig ikke nogen grund til at kæmpe videre. Og lige om lidt, så burde de blive refilled, hvis ikke de allerede er. Ham der, han står også stille. Han har bukser, det kan vi godt lide. Okay, ham her har vi. Okay, super. Vi skal bruge hans bukser, det er sådan lidt det, vi skal. Diamond chestplate enchanted. Experience dealer? Ja, yeah, sure, why not? 3 golden apples. Det er vist også det hele, der er her at sige. Gode ting og sager, men må ikke vi klarer den alligevel. Vi skal bare bruge en diamond mere, så vi kan enchant. Okay, jeg kan høre, der er nogen, der slås udenfor. Lad os lige sætte ild til der. Det er ikke sådan, der er fire spread på serveren, eller? Det ved jeg ikke. Det kan godt være, at banen lige pludselig bare brændte ned. Jeg tror, der er et team i spawn lige nu.
Jeg hørte i hvert fald nogen, der var herude lige før og slås, tænker jeg. Der ligger en del XP. Skal vi prøve at tage ham herud, eller er det for farligt? Han er rimelig godt gear. Vi kan godt tage ham. Han har ikke rigtig gjort os noget endnu. Sådan der. Wither 1, den kunne vi faktisk godt have brugt. Dem der kan vi godt bruge. Okay, vi skal nok ikke smide alt for meget af det her Diamond Armor. Diamond Leggings. Så er der sådan en der, som vi også lige kan brænde det af med efterfølgende. Sådan der. Ja, det er vel fint. Sådan der. Vi er rimelig udmærket klædt på i forhold til de resterende, tænker jeg. Vi mangler... Ej, jeg smed det der... Det var lidt dumt, at jeg smed det der Wither-svær ind, men... Men lad os sin fejl. Nå, lad os bare lige tage dem her ud. Okay, de er sådan lidt irriterende. De er super hurtige, sådan nogle her. Og super meget liv med det her armor på og sådan. Lidt irriterende. Vi fik en helmet. Okay, vi har fortsat kun en diamond, men vi kan lave et iron svær, så lad os gå ned og gøre det. Det er trods alt bedre end det her, vi har. Om der, han kunne godt vise sig at være lidt af et problem. Okay, kæmpe problem måske. Han kan finde ud af at bruge bue, tror jeg. Ja, lad os bare tage ham. Hvis vi kan ramme ham. Okay, nu giver han simpelthen op. Lad os bare lige lave det der iron svær nu. Lige spise golden apple. Og så lad os bare give os et krig mod ham her, tror jeg. Så er vi egentlig stadig godt stillet. Okay, han er wither. Det er ikke godt, det her. Okay, det er ikke værre, at vi stadig kan tage ham. Men han bruger sin bue, tror jeg. Lige om lidt, så vender han sig om, og så er han klar til at skyde. Og så er det vi derude i siden. Og vi fik ham alligevel. Det var altså tæt på. Åh, det er ikke godt, det her. Okay, han er... Ikke nogen trussel. Men det er ikke super ideelt, at han kommer så hurtigt, efter vi lige har været i kamp. Regen, den tager vi. Og speed, den tager vi. Og det her, det brænder vi bare. Også det der. Altså, vi kan ikke rigtig bruge det til noget, og andre folk kan godt bruge det til noget, så lad os bare få det af vejen med det samme. Og så lige se, om vi ikke lige kan få et eller andet lækkert. Måske en diamond. Han havde vel ikke tilfældigvis en diamond, det tror jeg ikke, han havde. Det er lidt irriterende, at vi faktisk ikke har fået flere diamonds, end vi har i det her spil, fordi det kunne være meget rart, hvis vi ligesom kunne lave det der diamondsvær. Også lidt uheldigt, at han fik withered os, men han er meget heldig, at vi ikke døde af det, kan man sige. Hvor blev ham der af, egentlig? Han er derovre. Eller den anden nu? Den anden. Fuck, den der gris løber hurtigt. Løber gris virkelig så hurtigt? Lad os lige få slagtet den gris. Sådan der. Det var vigtigt, at vi lige fik dræbt den. Så kan vi dræbe ham nemlig. Eller i hvert fald prøve på det. Altså umiddelbart, så synes jeg, det er lidt irriterende, når man bare løber. Men hvis man ikke har det store bidrag med, så bliver man jo nogle gange nødt til det. Okay, han fik lige ramt os der. Og så drikker han lige en potion of regen, sikkert. Nå, okay, det klarer han ikke. Han nåede det i hvert fald ikke. Og vi fik lige nogle diamonds. Det er lækkert, det her. Kan vi nå ind og lige få lavet et diamond svær? Det er jo spørgsmålet. Det håber jeg lidt, vi kan. Lad os lige smide den der, så lige få noget ordentligt mad hernede. Så må vi lige håbe på, at vi ikke støder på nogen. Altså, jeg ved ham der Lizard Boy, han har nok ikke det helt store bidrag med. Med mindre han selvfølgelig har fået en masse ting. Siden vi ligesom så om sidst. Hvad har vi ellers? Speed.
Speed og Regen. Vi drikker nok den der Regen lige så snart vi går i gang. Ellers gør vi ikke, jeg ved det ikke helt. Altså, vi mangler ikke rigtig noget lige nu og her. Vi skal nok ikke smide de der pile. Dem kan vi godt bruge. Det var tæt på. Vi kan ikke smide noget under... Vi drikker bare den her Speed Potion. Jeg tror bare, vi går ikke ellers i gang. Ham derovre har nok ikke det store bidrag med. Og derovre han har heller ikke, altså... Han gik kun efter Lizard Boy, og Lizard Boy har jo virkelig ingenting. Jeg ved ikke, hvordan man kan have så lidt ting så langt ind i et spil. Altså, han har virkelig bare været begravet i et hul eller et eller andet, for ikke at få flere ting. Nå, men jeg vil sige tusind tak, fordi I har kigget med på den her video. Hvis I har kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like, og så ses vi næste gang. Hej hej.